Så er vi i Aarhus, Tivoli Friheden. Her har vi noget standard minigolf. Place de Grande. Hermanns Teater. Få mere pizza. Det skal være krævende. Og sprinklere. Ja, ja. Hvor skal vi hen? Ja, det der frit fald der, vi kan jo lige se her. Det der, det er for de helt små. Det er det grønne. Og vi står hvor? Men er der ikke sådan en, du er her? Jo, men... Hvad er der ikke? Vi er lige gået forbi Parisehjulet der, ikke? Ja, her. Så vi står lige her. Lige mellem lykkehjulet der. Lykkehjulet der. Så det vil sige, alle de grønne steder, ikke? Se, alle de grønne steder, det er for børn. Heroppe, der er meget af det grønne. Hvad med Hornhavs? For de lidt større. Brandalarm. Find the haunted house. The haunted house? Ja, lad os gøre det. Synes jeg. Yes, jamen, har I brug for det? Nej. Nej. Det er ikke, om I har hørt det, men I skal selvfølgelig skyde zombier. Menneskerne giver minuspoint. Headshots giver ekstra point. Ja. Æderkopper og hundene giver også ekstra point. Okay. Yes. Og det er det jo, why not? Her, og det er det blå sæt, det gør. Okay. Yes. Cool. Tak skal du have. Ses på den anden side. Det er så godt, det her unge. Hej, blå. Jo, tak. Og hvad skulle vi ikke have briller på? Skulle vi ikke have briller på? Ligger foran. Fuck, dude, vi kan ikke se det. Nå, tak for det. Ej, fuck, jeg vender mig. Hvor er det lige sindskud? Nu sidder vi her, dude. Det lyder voldsomt derinde, synes jeg. Start! Skal vi så? Jeg forstår det ikke! Nej, kom. Okay, så er nu. Kom, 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 kom. Ah, vi kan begynde nu. Ej, skelet der. Jeg synes, du holder lidt tæt. Ja, det er fint. Fuck den ud, Bæber! Bæber lortet! Hvad er du der? Så dyner du, mand! Fuck jer, mand! Du skal play next, man. Fight me. Var det det? Jeg har så meget, der er alt muligt tæt på mig. Det er godt nok mærke her. Ej. Fuck, ej, hvor er det stadig, jeg sidder mig. Åh, det var tæt på. Det var sygt. Fuck, ej. Hvorfor virker de her pistoler, ikke? Hvorfor virker det ikke? Dude! Vi virker ikke! Det virker ikke! Det virker ikke! Reload! Fuck okay, jer, man! Jeg har forstået det, jeg har forstået det! Hvordan reloader den? Det ved jeg ikke! Det gik virker ikke! Der skete ikke noget, der skulle. Nej, det er ikke mig. Åh, du chokker fedt, man. Er du klar? Ja, kom så! Kom nu! Ah, man skal klik! Ja! Ah, dobbelt klik! Send the shit, motherfucker! Ah! Og de kommer tæt på, dude! Åh, oh, var det klart! Det er dårligt. Legendary! Jamen, så
Så tror jeg, at vi skal gå den vej der. Er ikke det nemmeste? Der er da flot herinde. Toget. Alle maskinerne. Skal jeg gå over og se, om jeg kan vinde noget? Det her, et lod koster 20, tre lod koster 50, og så kan du også 4 for 50. Så tager jeg for en 50. Du skal have 4 for 50. Han skal da høre sådan. Jeg ved det. Du ved det. Jeg hører dig, du spiller med. Det er spiller, du har spillet for dig selv. Ja, kom med det. Du skal have spillet med her. Jeg tager Stine, Tove og John. Hvor ser du dem hen? Der var Stine, Tove, John. Og så tager jeg Thea. Det er sødt navn. Tove. Og så John. Og John. Og den sidste skulle være Thea. Thea. Vil du sige stop? Så skal du stoppe alt, hvad du kan, ellers kan jeg ikke høre det. Stop! Højere! Stop! Sådan, så er lykkehjulet stoppet. Og hvis I vinder, kan I vælge fra hylde nummer 2. Det er altså hundene, vi er ude i. Og det bliver simpelthen nummer 5. Som der desværre ikke er nogen, der har sat noget lys i. Desværre, men som sagt, I har en trøstepræmie. Der er også, der har noget der. Og vi også trøster på. Ja, ja. Og hvad med jer? Skal vi have et spil mere? Eller nej, jeg tror, vi holder. Jeg tror, det var det. Kan du have en kropsæk? Goddag, ven. Det var hyggeligt at møde dig. Med videoen. Hvad en kraft, ikke noget, venner? Hvad fanden ikke noget? Men det går nok næste gang. Kan jeg have det? Næste gang, der vinder vi. Det har vi bare ikke råd til. Så bliver jeg sgu færdig. Now showing werewolves. Er det den der gyserting der? Jamen, der må vi ikke filme inden. Er det ikke den? Jeg ved ikke, hvor det er. Hey, man larmer, man. Den kommer der. Åh, ja. Smil lige på kameraet. Jeg elsker den lyd der. Og der looper det hele. Hvor går man ind der? Og 112 km i timen. Lider af højdeskræk. Føler man sig levende? Ja, for helvede. Det gør man. Kan man få en krammer? Jo, tak. Kan jeg ikke få dig til at holde øverste hvide knap i bund? Og det bliver du bare ved med at gøre. Yes, det bliver du bare ved med at gøre. Så længe man ikke skal træde ud over et eller andet, for at blive fast, så går det sgu nok alle sammen. Du bare holder den i mund, så skal jeg nok sige stop. Så skal jeg nok sige stop. Ja, tak skal du have. Ja, det synes jeg. Det er ikke bare
lidt frem. Sådan der. Det var stedet tynd. Det lyder så langt, der lyser, det kan jeg med. Jo. Sindssygt, jeg får sus i kroppen lige nu. Ja, det kan jeg love dig for, det bliver gang i 10 lige om lidt. Ja, jeg synes, det føles som om den her den er lidt længere tilbage. Ja, prøv bare at slappe helt af kroppen og falde lidt sammen i kroppen. Sådan der. Hænderne igennem de her to lykker. Oh, så tager jeg lige den her ned under armen for dig. Kan man holde her eller hvad? Det kan du sagt. Så lige løfter op i armen den her. Og sådan der. Så er dit job klaret faktisk. Tak for det. Selv tak. Jeg glæder mig. Det bliver fedt det her. Skal vi bare lige have dig kørt ud over en tur? Jeg tror bare, jeg holder kontakt med dig. Det er sgu fint. Og der er et net dernede, det er sgu meget lækkert. Vi ses dernede. Tatooine. Sindssygt, mand. Er du galt i et sus, mand? Tak. Fuck, mand. Jeg har det for sindssygt. Fuck, hvor fed, mand. Bedste 100 kroner, jeg nogensinde har brugt. Din Anna rystet. Det var fucking vildt, det der. Vi ses på den anden side, venner. Så lykkedes det. Kraftedet med at være ude og flyve i frit fald. Det var fedt. Man føler sig som et nyt menneske endnu en gang, når man kommer hjem. Og sådan er det jo altid med de her ting her. Nyt, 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 nyt. Og som altid, så er det som om, at i det 21. århundrede, så er folk ikke vant til at se en gå med et kamera. Det er meget mærkeligt. Så alle folk synes, man er sygt spændende. Det ser da hyggeligt ud, det der. Ej, vi skal have den orange derovre. Den gad jeg godt. Ja, ja, vi har jo ikke noget. Åh, jeg har en plads tilbage. Sæt det her. Åh, man sidder nice. Ej, min bukser var nede. Stikker den op i her. Så er vi klar? Ja, jeg har lige spændt sådan en her fast, og så har jeg tænkt for mine par bukser, så det burde køre. Det ser mega godt ud. Ja, ikke? Det er godt, man ikke kan se mig. Film ind på. Jeg synes, vi gjorde det med hænder, men ja. Så er det åndsvældig. I kommer på YouTube. Er det ikke fedt? Hvad hedder din kanal? Soik.dk. Det er fedt, ikke? Make up tutorials. Let's go. Vi starter med at lægge mascara. Jeg håber, dine sko sidder fast. Åh, det er måske ikke. Det er ikke fordi, de sidder super fast. To be honest. Det er ikke fordi, det er de bedste sko, jeg har set på den. Bare se, den struggler for at få os op, ikke? Ja, ja, men vi er fede. Vi kommer slet ikke op. Det er alle vores make-up. For at app var mindre, ikke? Så kunne de ikke låse langt nok ind. Så jeg kom helt ud at flyve. Det var sygt. Det var sygt. Er du klar? Vi bliver også lidt herinde. Knuckles. Er du klar, OG? Ja. Det bliver så godt, OG. Nu går det stærkt. Det er det.
Og kameraet sidder der nu. Det er det, han er mest spændt på at se. Du venter bare lige. Åh, den kører ikke to gange med. Emma lige løsner. Det var fedt. Det bliver godt. Det er i orden. Så ses vi derinde. Tak for det. Det var en fornøjelse, ven. Den blev siddende. Man sidder lige og holder fast. Frifaldet var det højde på. Ja, det var det fedeste. Det var sygt. Fucking sygt. Der var langt nede i hvert fald. Må heller ikke være på mit. Jeg må slet ikke op. Man må ikke være påvirket. Hvis det var to, hvad tænker du? Er to ture? Ja. Men det er også derfor, jeg sagde, at vi skal nok ikke løsne den så tidligt, fordi det kunne være, at den kører to nogle gange. Jeg er også spændt på at se, hvordan den der mikrofon virker. Jo. Har du ikke brugt den nu? Nej, ikke med den døde kat på. Jo. Prøv at høre, pjæver det, ikke? Han er overalt. Er altid. Næsten altid steder, hvor der er forlystelsesting. Og Pervert, han har copyright. Pervert styre. Så det er hans have? Det er hans have. Det er her, han bor. Hvis vi går ind og banker på, så åbner han også. Så vi prøver at se, om han er hjemme. Er du sikker? Man får en ord i chok nogle gange. Slap af, jeg er lige gået op, mand. Pervert, er du hjemme? Gå væk! Han bare siger, han vil ikke have, at vi kommer ind. Sådan er det altid. Det er fordi, vi er voksne. Er han kun de børn? Det lød lidt forkert. Det var selvfølgelig ikke ment sådan. Eller var det? Jeg tror ikke, jeg kan. Det bare har jeg en flow på. Hvem er det? Godt for lavet her. Taske på. Jeg klarede noget, så det var ikke. Glem at optage. Ja, ikke? Ja, ja. Det var sådan der. Har du sjov? Så er jeg... Au. Kan du? Ja, ja. Hvis du falder, så har jeg. Hvis du, jeg falder. Det er udkigsposten, du har fået. Det var ikke? Ja. Okay. Det er fordi børnene der. Pas på stenene, mand. Okay, jeg må lige være faldet. Mener du? Men jeg tænker bare, at vi ses på kanalen lige pludselig. Vi vil hoppe hjem og få noget foder. Og jeg vil sige, at vi siger farvel til... Tivoli Friheden, som man kalder det. Friheden. Peace out. Pas på jer selv. Hold den stiv. Adios.